Ja, goddag. Jamen, jeg har så også meldt mig på i 11. time inde på internettet, den hjemmeside, den lige var blevet filmet på før. Der har jeg mødt en masse fede mennesker, og vi er ude at aktionere hver den 11. september for at informere om den store løgn, der er blevet begået, den store forbrydelse, der er blevet begået mod menneskeheden. Nemlig, at hele krigen mod terror, det er en stor løgn. Det fandt jeg ud af for halv år siden, ved at min storebror han spurgte mig, om jeg havde hørt om bygning 7. Og jeg havde aldrig hørt om bygning 7. Og så begyndte jeg at søge på nettet, og der findes tons af materiale på nettet om bygning 7. Og Pentagon og World Trade Center osv. Og der er en masse beviser og masse ting, der peger hen imod, at den officielle forklaring er løgn. Og jeg vil meget gerne opfordre folk til at selv at bruge lidt tid på at søge på nettet, søge noget information om 11. september. Jeg vil blandt andet gerne reklamere lidt for den her hjemmeside her, hvis det kan lade sig gøre. Verdenversion2.dk. Det er en lille stikpille. Det er sådan set mest en samling af links, som jeg har fundet, der omhandler alt muligt. Både 11. september, bygning 7, Pentagon, men i allerhøjeste grad også en smag på, hvem der måske kunne stå bag, og hvilke kræfter der egentlig står bag den her forbrydelse her. Og det er yderst interessant, og så vil jeg selvfølgelig også godt opfordre folk til at komme ind og se Niels Harrit foredrag, som igen bliver afholdt, eller den her gang bliver afholdt i Valby den 20. august. Det koster kun 25 kroner, og det er ikke for at tjene penge, det er simpelthen bare for at få dække afgifterne til flyers og film. Jeg tror, jeg brænder selv masser af CD-rommer og DVD'er og deler ud, og det er lidt af det penge, de går til. Men jeg håber, at det kunne være med til at skabe lidt interesse for at søge sandheden om 11. september, fordi at, det er der ikke mange mennesker, der kender til, og vi har sgu brug for, at der bliver lavet en ordentlig undersøgelse af hele 11. september-hændelsen. Fordi at danske soldater, de dør i krig. Vi har amerikanske tropper over hele verden. Det er sgu ikke rigtigt til at se, hvordan det her, hvor det hele det ender. Så det vil jeg gerne opfordre folk til. Mange tak.